Velkommen til den tredje og sidste bibeltime i Bibelsommer 2020 i denne uge med titlen Udmattet tro. Og endnu en gang velkommen til dig, Lasse Holmgaard Iversen fra Bibellæseringen. Tak fordi du endnu en gang vil udlægge Guds ord for os. Gerne. Og inden du får ordet, så vil vi bede. Ja. Evig almægtig Gud, far i himlen, tak fordi vi kan få lov til at være sammen her igen nu. Og tak fordi du igen giver Lasse mulighed for at udlægge dit ord for os. Tak, at vi må vide, at du er med os, også når vi føler os udmattet, og når vores tro er udmattet. Jeg beder, om du vil give Lasse det, han skal give videre til os. Og jeg beder, om du vil åbne vores hjerter og vores ører for dit ord, så vi må finde fornyet liv og kraft hos dig. Jeg beder om din velsignelse. Amen. Værsgo, Lasse. Tak for det. Ja. Det her, det er sådan den tredje af de her tre bibeltimer, som vi er i gang med, og hvor vi forsøger at finde ud af, hvad det vil sige at leve et liv i Kristus, hvor troen på ham, den er levende, og hvor den har både sin inderside og sin yderside. Og det er altså set i modsætning til et liv, hvor troen den er blevet rent vane, eller hvor den kun er en yderside, eller kun er en inderside, og hvor der ikke er reelle efterfølgelse, og hvor vi har fået, og hvor det hele er forbundet og hænger sammen. Når vi taler om troens inderside, så er det den personlige relation til Jesus, og når vi taler om ydersiden, så er det troens liv, og det udtryk, troen får i handlinger og i prioriteringer, og sådan set i levet liv i det hele taget. Vi har de to foregående bibeltimer set på vikarguder, altså de afguder, som vi kan skabe os, når noget andet end Gud, det får førstepladsen i vores liv. Og vi har set på for det andet, at vi samtidig kan blive udfordret på at forstå Jesus, og ikke sådan, at han kan forstå os, altså ikke at være på bølgelængde med ham. Og nu skal vi se på, hvad der sker, når livet med ham, det bliver sådan lidt tamt, eller lidt vanepræget, eller der kommer noget ind og forstyrrer den glød og den begejstring, der ellers måske har været der til at begynde med, og som i hvert fald er potentiale for at have sin tro. Inden vi går videre, vil vi bare bede ganske kort sammen. Jesus, vil du tale til os nu, for vi ønsker at lytte til dig. Amen. Vi skal læse fra Paulus' brev til Galaterne. Det er et brev, som bærer præg af, at galaterne her, de havde mistet gløden i deres første tro, deres begejstring i troen. Og det var altså begyndt så godt. Efter galaterne havde taget imod Jesus, Paulus, han havde været der og forkyndt for dem, og der var mange, der havde omvendt sig, og der blev opbygget en menighed. Så er der kommet nogen til den her menighed, som har sagt, at der skal altså mere til end bare at tro på Jesus. I skal også overholde Moseloven, og I skal omskæres, før I kan blive frelst. Galaterne, det var oprindeligt hedninger, så de havde ikke en jødisk baggrund for deres tro. Så det, der sker, det er, at der egentlig kommer nogen og siger, det er I nødt til at have med. I er nødt til at have det jødiske med, for at kunne være rigtige troende, rigtige kristne. Så de får det blandet sammen. Deres kristne tro, og det, som nogen siger, de skal lægge til. Resultatet, det er, at de sætter deres lid til det her og med at overholde loven, i stedet for at leve den frihed, som evangeliet det giver, og som Paulus han har forkyndt for den tidligere. Så Paulus han er egentlig dybt frustreret med den her galatermenighed, og så siger han til dem i Galaterne 4:12-20, og det er egentlig bare sådan et neddyk midt i hele det her brev, som er en lang henvendelse til galaterne om, at de må finde tilbage til deres tros, første tros begejstring og fokus på evangeliet. Så siger han så i Galaterne 4, vers 12, fra vers 12, vær som jeg, brødre, for jeg er, som I er. Det beder jeg jer om. I har ikke gjort mig nogen fortræd. I ved, at det var under menneskelig skrøbelighed, jeg første gang forkyndte evangeliet for jer, og min ynkelighed fristede jeg ikke til foragt og afsky. Tværtimod, I tog imod mig som en engel for Gud, ja, som Kristus Jesus selv. Så hvor er nu jeres begejstring? For jeg kan bevidne, at I gerne havde revet jeres øjne ud og givet mig dem, hvis I kunne. Jeg blev jeres fjende ved at sige jer sandheden.
Det er ikke for det gode, at de er ivrige for jer. Og de, det er altså de her mennesker, der kom og sagde, at der skulle noget mere til end troen og evangeliet. Det er ikke det gode, det er ikke for det gode, at de er ivrige for jer. De vil have jer for jer selv, for at I kan være ivrige for dem. Det er godt at være ivrig for det gode, og det er til hver en tid, ikke kun når jeg er hos jer. Mine børn, som jeg igen må føde med smerte, indtil Kristus har fået skikkelse i jer. Jeg vil ønske, at jeg var hos jer nu og kunne tale med en anden røst, for jeg er i vildrede med jer. Evangeliet, det er et fantastisk budskab. Evangeliet om, at jeg vil tro på Kristus er frelst til et evigt liv med ham. Det er fantastisk, og det tror jeg, de fleste, som har stiftet bekendtskab med det, eller bliver mindet om det, vil være enige med mig i, og vil sige ja og amen til. Men det kan også miste sin glans og sin glød i os med tiden. Og spørgsmålet er, er det fordi evangeliet ikke er stærkt nok? Altså er der noget galt med evangeliet? Eller er det fordi, at jeg ikke formår at fastholde det? Altså er der noget galt med mig? Det, som var sket for galaterne, det var, at nogen havde forvirret dem. De havde fået dem til at lægge noget til evangeliet. Det var blevet evangeliet plus omskærelse i det her tilfælde. Og det stemte altså ikke overens med det, som Paulus han havde lært dem. Det her sande og frie evangelium, som er ikke bare Paulus' evangelium, men som er Kristi evangelium til alle mennesker. Så man kan sådan set sige, i galaternes tilfælde, så var der som om, der var både noget i, at evangeliet var for svagt til at holde, når der kom nogen og tilføjede noget til det. Det blev i hvert fald ikke, evangeliet selv modsagde ikke, eller opdagede ikke, at evangeliet modsiger det, der skulle lægges noget til. Man kan måske også sige, at de faktisk ikke rigtig formåede at fastholde den her begejstring og glæde over evangeliet, som havde været der i første omgang hos menigheden i Galatien. Og måske kender du det her fra dit eget liv. Måske kender du til det der med, at gejsten for Kristus ikke rigtig er der mere, og at iveren efter at følge ham kan være druknet i arbejde eller i hverdag og andre forpligtelser. Det kan også være, at du mærker det her med, at du egentlig pludselig synes, det er lidt for fromt, alt det her med bøn og skulle i tale sætte det, måske bare for din ægtefælle eller en ven, som du ellers deler tro med. Altså, fordi du måske er bange for at komme til at virke lidt for from, du kan måske ikke helt stå på mål for den her fromhed, som du kommer til at signalere på den måde. Det kan også være, at du mærker det ved, at ord som evangeliet, som jeg allerede har sagt mange gange, og kommer til at sige mange flere gange i den her bibeltime, men også ord som nåde og frelse, det er blevet tomme ord, det er blevet fraser og floskler, som ikke rigtig har noget liv i sig længere. Og det her det er altså ikke, fordi troen ikke er der længere. Troen er der stadig, men den er blevet mat. Discipleskabet, livet i efterfølgelse af Jesus, det er ikke så aktivt, som jeg egentlig ønsker, at det skal være. Hvad stiller man så op? Ja, måske leder man efter gode anledninger til at genstarte sin glæde over evangeliet. Så man får læst en god bog, eller lytter til nogle bibeltimer på nettet. Man ser bibelsommer, og på den måde bliver fyldt på, og nu man ikke kunne komme på bibelcamping i år. Man beslutter sig for, at når sommerferien er slut, skal vi også til at gå noget mere kirke. Og det kan da være, at man bestiller en bibellæserplan fra Bibellæseringen. Og det er alt sammen gode ting, som jeg klart vil opfordre til, som jeg også selv gør. Jeg tager valg for at få noget mere, for at fornyet min glæde for evangeliet og for Kristus. Og sommeren er virkelig en god anledning til at overveje de her ting, og tage en ny begyndelse på nogle ting, og skærpe et fokus. Men samtidig så er modstanden og matheden i min evangelieglæde mere og større, end at jeg bare skal skærpe mit fokus og styrke mine prioriteringer. Det synes jeg faktisk blev tydeligt her under coronanedlukningen, som vi sådan er i bagkanten af. Det her fik mange af os især i begyndelsen, vi fik meget mere tid derhjemme. Og nogle af os, vi tænkte, det er en oplagt anledning for mig til at have mere tid med Gud i hans ord og i
og i Bibel og i bøn. Måske lykkedes det også for nogle af jer. Men måske var der også for andre af os, at coronatiden afslørede, at det var faktisk ikke mere tid, der gjorde det lettere at være sammen med Gud i hans ord og i bøn. At du aldrig rigtig kom dertil, hvor det var det, du brugte en ekstra tid på. Og hvorfor egentlig ikke? Hvorfor er det sådan? Sandsynligvis fordi, at der både i dig og mig er en dybere liggende uvilje mod Gud, som blandt andet afholder os fra at ville være sammen med Gud i det daglige, også selvom vi får mere tid til det. På den måde kan man sige, for nogle af os har coronatiden afsløret noget om vores ugudelige natur. Vi var i sidste bibeltime inde på det her med, at vi som mennesker gerne vil noget, der er større end os selv, men at det ikke nødvendigvis er ens betydende med, at vi gerne vil Gud. Fordi i bund og grund, så vil vi mennesker ikke Gud. Vi er født med ryggen vendt mod Gud. Det vil sige, at vi af natur ikke ønsker at have fællesskab med ham. Vi kan ikke se ham, som han er. Vi har brug for at blive vendt om. Vi har brug for at blive for vores ansigt vendt mod Gud selv, for at vi kan se, hvem det er, han er. En kærlig far og en frelser. Vi talte også om, hvordan det her det sker i Kristus i den forrige bibeltime. Men selv efter, at jeg har taget imod Kristus, selv efter, at mit ansigt er blevet vendt mod Gud, så er det ikke sikkert, at jeg bare er så pjattet med ham, at jeg ikke kan lade være med at læse i Bibelen og være sammen med ham i bøn. Så altså, mathed i troen eller træthed i evangelieglæden, det er ikke nødvendigvis bare noget, vi kan tage og ændre på, bare ved at tage nogle gode valg om kirkegang og mere bibelbrug. Kirkegang og bibelbrug kan være og er gode nøgler for at åbne evangeliet for os igen. For det er nemlig der, altså evangeliet om Kristus, som er det bedste middel mod matheden i troen på Kristus. Så altså en bevidst prioritering af fællesskaber, hvor vi taler om livet i troen, gode vaner med bibelbrug, podcasts, mere kirkegang, det er rigtig vigtigt, det er rigtig godt. Det er bare ikke noget, jeg skal gøre for at bevise min fromhed, men det er noget, jeg gør, fordi jeg ved, og fordi jeg har erkendt, at jeg har brug for det. Jeg søger Gud af de der forskellige kanaler, fordi jeg er klar over, at stiller jeg mig ikke der, hvor han kan påvirke mig, så risikerer jeg at gøre, ligesom galaterne vi læste om lige før, at jeg glemmer evangeliet, eller jeg blander det med noget andet. Og når du så søger Gud i det kristne fællesskab, eller i hans ord, eller hvor det er, du prioriterer og siger, her vil jeg møde Gud, og Gud, jeg beder dig om at møde mig her, så gør dig selv den tjeneste, og lad være med at gøre det her med den forventning, at nu skal du blive klogere på, på alt det her med kristendom, eller du skal opnå større viden i dit hoved om kristne emner. Gør det for at søge og finde Kristus. Du skal søge og finde Kristus, så han bliver centrum i dit liv. Paulus han sagde til galaterne, mine børn, som jeg igen må føde med smerte, indtil Kristus har fået skikkelse i jer. Vi har brug for at blive mindet om det centrale, om korset i evangeliet igen og igen. Det er nemlig det, Helligånden bruger til at fundere vores tro mere og mere i Kristus. Det er det, der kan skabe fornyet energi i troen. Det betyder altså, åndelig vækst, det er ikke, at jeg bliver klogere og mere vidende om kristne emner, eller kan svare på flere spørgsmål om, hvor ting står i Bibelen, eller hvordan jeg skal forstå de forskellige tekster. Åndelig vækst, det er, at mine rødder gror mere og mere ned i evangeliets skønhed og herlighed. Jeg ved ikke, om du stod af tidligere, da jeg sagde noget om mere kirkegang og mere bibelbrug. Der er mange af os, der rammes af dårlig samvittighed, når vi taler om, hvordan vi skal leve i discipleskab,
hvad det konkret betyder at, at leve i efterfølgelse, hvilke prioriteringer det kan være, vi skal gå ind og kigge på i vores liv, sådan helt konkret, nu her, når sommerferien slutter. Men stod du af på det tidspunkt, så er det på høje tid at stå på igen. Fordi vejen til at bruge mere tid med Gud, den kommer ikke af, at jeg giver dig dårlig samvittighed. Vejen til at få styrken, til at modarbejde min naturlige modstand mod Gud, og lade mig påvirke ham, den går igennem, at jeg bliver ved med at kredse om det centrale i troen, om evangeliet, om korset, om Kristus. Og det kan altså godt være lettere sagt end gjort. Det ved jeg udmærket godt. For selvom evangeliet er fantastisk, og selvom jeg kan blive motiveret, og måske er motiveret, er jeg ligesom at cirkle rundt omkring det, og siger, nu tager jeg nogle valg i mit liv, for at min kristne tro bliver styrket mere, så jeg kan slå dybe rød af det her, så det er bare ikke altid, at det sker så let. Det kan også være, noget andet sker. Det kan være, at det bliver så selvfølgeligt. Jeg oplever evangeliet så selvfølgeligt, at det bliver banalt for mig. Og sådan på den måde bliver for let, eller måske indesigende. Så lad os prøve at lave en øvelse nu. En øvelse i at se evangeliet i noget, som vi ellers ikke umiddelbart synes, der er meget evangelium i. Noget, som ikke er særlig opmuntrende. Vi laver øvelsen med corona-lockdown. Formålet her, det er altså ikke at bare, eller det er ikke kun i hvert fald at kunne se, hvordan corona-nedlukningen kan pege os hen mod evangeliet. Men det er at mere grundlæggende at øve os i at se, hvordan evangeliet, hvordan Gud, så at sige, ligger gemt i vores hverdag. Der er 5 eksempler, som på forskellige måder minder os om evangeliet her på baggrund af corona-lockdown. For det første, så har covid-19-pandemien vist os med al tydelighed, at vi mennesker, vi har ikke kontrol over alt, og vi har svært ved at klare os uden andre omkring os. Der i marts, da det hele lukkede ned, så blev afstand og forbud mod at samles og sammen hver for sig jo mantraer, som vi måtte forholde os til. Det blev tydeligt for os, at vi kan ikke klare os selv. Det blev tydeligt for os, at vi er afhængige af hinanden. Vi skal hjælpe hinanden i det her. Det blev meget understreget. Og for os, der tror på Gud, bliver tydeligt, at vi er afhængige af ham. Jeg synes egentlig på mange måder, det bliver understreget, at vi er skabt til at være afhængige af Gud. Og ikke til at være uafhængige af ham, til at klare os selv. Som jeg sagde tidligere, så er åndelig vækst og stik rødderne dybere ned i evangeliet. Det evangeliet, som fortæller os, at vi ikke kan frelse os selv, men det er kun Kristus, der kan det. Så altså vores afhængighed, at vi bliver mindet om den, det leder os til evangeliet. Det leder os til Kristus. Det betyder, at jo mere vi erkender, at vi har brug for Gud og den nåde, han giver os, jo mere forstår vi også den verden, vi lever i. Vi forstår os mere af os selv. Forstår, at vi i det hele er afhængige af Gud. Så på den måde kan evangeliet blive mere tydeligt for os, også selvom det er på en lidt grumse baggrund. Et andet eksempel er, at Guds suveræne magt og herlighed, den ses tydeligere, når vi ikke længere har kontrollen. Når vi er problemer, så søger vi Gud. Jeg tror, det er den her grundlæggende søgen efter noget større, som sætter ind her, det vi har talt om i de tidligere bibeltimer. Jeg tror, det er noget af det, der kan lede os til Gud. For selvom der er mange ting, som har været og for så vidt i høj grad også stadig er ude af menneskers kontrol, så har Gud aldrig mistet kontrollen i det her, som vi har været igennem og stadig er i med corona. Vi kan godt komme i tvivl om det stadig er rigtigt. Men uanset vores usikkerhed, eller uanset den svaghed, vi oplever, eller den store forvirring, som mange af os vi har befundet os i gang på gang, så er situationen her altså aldrig sluppet ud af hænderne på Gud. Heldigvis. Så Gud
Vi vil minde om, at Guds suveræne magt og herlighed, den stadig er der. For det tredje, så er den her globale pandemi, vi har været, er en del af, eller som vi oplever, har indtaget vores verden, det minder os om, at det er faktisk ikke den, der er det største problem, der er den største pandemi i verden. Det er synd. Vi har med al tydelighed set, at vores verden, den er faldet, at den er mærket af syndefaldet med corona. Men altså, corona er ikke syndefaldet. Det er stadig synden, som er i verden, der er det alvorligste skel mellem Gud og os. Det er det, der er den værste pandemi, som findes. Den er i os alle sammen. Vi er alle sammen smittet. Det blev vi, da vi blev undfanget. Den fører til død. Det gør den altid. Vi kan ikke blive helbredt fra den. Fordi døden er en konsekvens af syndefaldet. Men modsat corona, så er der en behandling her. Der er fundet en vaccine. Den vaccine, som læger og forskere, de kæmper alt, hvad de kan nu for at finde i forhold til corona, den er fundet i forhold til synden. Og ja, det er Kristus. Jesu død og opstandelse, den har udryddet døden, har overvundet døden, har givet os et evigt liv, når vi tager imod Kristus, tager imod vaccinen som ham. Og det her, det er på mange måder evangeliet i sin kerne, at Kristus giver sig selv til os for at give os evigt liv, for at vi skal overvinde døden. Og det vil blive ved med at være den her, det vil blive ved med at være den vigtigste vaccine. Kristus vil blive ved med at være den vigtigste vaccine, også når lægerne på et tidspunkt forhåbentlig finder en vaccine til corona. For der er intet, der er vigtigere i verden, end den frelse, Kristus han kan give os. For det fjerde, så må vi erkende, så har vi erkendt, lært, at selvom vi er adskilt fra Gud, er adskilt fra hinanden, så er vi netop ikke adskilt fra Gud. Mange af os har for første gang stiftet bekendtskab med forsamlingsforbud. Det er sådan set den direkte årsag til, at de her bibeltimer, de er optaget i et studie i Aarhus, og ikke bliver holdt på en bibelcamping. Vi må ikke samles så mange mennesker. Vi har kunnet mærke det i forhold til venner og familiemedlemmer, som vi ikke har kunnet se i længere tid. Vi savner dem, og det er ubehageligt at være tvunget til en adskillelse på den her måde. Vi har mærket det i forhold til, at vi ikke har kunnet samles i de kristne fællesskaber. Der er også noget der, vi mister. Vi har kunnet mærke, at det har for nogen ført til en ensomhed. Nogle har haft hudsult og har savnet at få en krammer og mærke, at de hørte sammen med nogen. Men midt i vores adskilthed, der har Gud aldrig adskilt sig fra os. Gud han har været der hele tiden, og han bliver ved med at være det, uanset hvor længe vi skal tage hensyn til corona. Evangeliet i det her, det er, at Gud han netop ikke søger afstand. Og der er ikke noget med værnemidler og håndsprit mellem Gud og mig og relationen mellem os. I stedet for så opsøger Gud nærheden med os. Han ønsker nærhed. Han ønsker fællesskab med os. Og det er ikke farligt. Det er livgivende. For det femte, så bliver vi udfordret på, om Gud stadig er til. Har Gud nu også styr på det her corona-halløj? Hvor er han midt i alt det kaos, som vi er på vej igennem? Hvorfor svarer han ikke på vores bønder om indgribende om, at det her det må høre op? Er han ligeglad med dem, som bliver syge? Er han ligeglad med dem, som skal, som vil blive mærket af de økonomiske konsekvenser, som corona har fået for vores land og for mange lande i verden? Jeg ved ikke, om du kan høre det, men jo længere tid vi bliver ved med at spørge, jo mere kommer vi hen der, hvor slangen var. Og stille et spørgsmål, som slangen stillede Eva og Adam i Edens have. Har Gud virkelig sagt? Kan det virkelig passe? Også i en coronatid gør djævlen, hvad han kan for at skabe afstand mellem os og Gud.
ved at få os til at stille spørgsmålstegn om ved, hvor Gud han virkelig også har styr på tingene. Og mit svar, det kan være to ting. Det kan være at gå ned ad den vej, som fører til mere tvivl, mere usikkerhed på, om Gud han egentlig er god. Har han egentlig styr på tingene? Eller jeg kan gå ned ad den vej, hvor jeg holder mig selv og Gud fast i de løfter, som jeg har fået i ham. Hvor jeg lytter. Hvor jeg lader ham vise mig omsorg. Hvor jeg lader ham komme tæt på mig. Hvor jeg lader ham gribe ind. Og går jeg ned ad den vej, hvor jeg lader ham gøre det, så gør jeg det også for at lægge ansvar over til ham. For at holde ham fast på hans ord og løfter. For bevisbyrden ligger altid hos Gud. Det eneste, jeg kan gøre, det er at vende mig imod ham. Det er at fortælle ham, at jeg bliver usikker på ham. Og derfra så er ansvaret hans. Måske kan du se den her lille øvelse, den kan hjælpe os til at se, hvor er der spor af evangeliet, det som ellers er svært og uoverskueligt. Den her lille øvelse i at se evangeliet, den er ikke et udtryk for, at vi ikke må være frustreret, eller forvirret, eller bange, eller ked af det, når vi oplever noget som en coronapandemi. Formålet er heller ikke at sige, at Gud han lader os blive ramt af for eksempel corona eller andre ting, for at han kan vise os mere evangeliet igennem det, som vi står i. Og det er altså som at vi ikke kan finde et evangelium, fordi vi også rammes af ting, som er udelukkende onde. Men formålet er med det her, at vi øver os i at se Gud, vende os mod ham og det evangelium, han har og tilbyder os og ønsker at kommunikere til os. Vi har brug for at blive mindet om det, for det er ikke noget, vi ser af os selv. Og når det går værst, så blander vi det med andre ting, ligesom galaterne gjorde, så det bliver uklart for os. Og vores tro, den bliver træt, og den bliver mat. Galaternes fejl, det var, at de faldt for fristelsen til at få noget til evangeliet. At det var evangeliet plus Moseloven, som frelste. Og dermed blev evangeliet uklart for dem, og dermed blev deres tro mat og træt. Hvad er du fristet til at blande sammen med evangeliet? Hedder det i dit liv evangeliet plus bibelbrug? Eller hedder det evangeliet plus at være kærlig mor? Eller hedder det evangeliet plus aldrig at tvivle, før du tænker, at Gud vil frelse dig? Alt det, vi kan finde på at blande evangeliet med, det gør evangeliet uklart, og det slører vores tro. Det tager gløden, og det tager gejsten over evangeliet fra os. Vi har brug for det rene, for det utilslørede evangelium. Vi har brug for at se korset, som det virkelig står der, tegnet foran os i al sin enkelhed og tydelighed. Og vi har brug for at blive mindet om det igen og igen, for at kunne bevare den glæde, der er over det her. Så spørgsmålet er egentlig, om du og jeg, vi tør stille os der, hvor det kun er Gud og hans nåde, som skal frelse os og blive stående der. Det her, det var den sidste af de her tre bibeltimer, vi har haft under temaet kristen liv eller liv i Kristus. Vi står alle sammen i fare for, at livet som kristen, det bliver en vane, som vi egentlig ikke får forholdt os til, som vi ikke bevarer et liv i. Og nogen af os har måske også brug for at blive rusket noget, for at vågne op og for at tage handling på det her. Det har været gennemgående de her tre bibeltimer, at vejen til Kristus, den går ikke gennem, at vi tager sammen eller anstrenger os mere. Vi talte om, at vi har guder, at det vigtige er, at vi lader Gud overtage førstepladsen i vores liv. Vi skal ikke nødvendigvis jage afguderne helt ud af vores liv, men vi skal sætte Gud over
det som vi sætter vores lid til, skal frelse os. Vi taler om i anden bibeltime, at den her vedvarende forskel, der er på Jesu guddommelighed og vores menneskelighed, den udfordrer os. Men Jesus, han overkom det her skel, da han blev menneske. Og det må vi lade ham gøre, og lade ham bringe sig på bølgelængde med os. Og nu har vi her set på, at hvis vores tro ikke skal blive udmattet, så skal vi lade os udsætte for evangeliet igen og igen. Vi skal tage imod det i al dets renhed og enkelhed. Det her, det handler altså om fokus. Det handler om, at Kristus kom til. Og jeg ved godt, at det kan godt lyde som om, at så er der alligevel et krav i det. Der er alligevel noget, jeg skal præstere, noget, jeg skal gøre. Og bolden og ansvaret lander igen hos mig. Og det er det, jeg har sagt mange gange. Det er ikke det, der. Det er ikke sådan, det hænger sammen. I arbejdet med de her bibeltimer, der er det blevet tydeligt for mig selv på en ny måde, at det her, det handler om, at jeg må gøre mig sårbar over for Jesus, hvis jeg skal vokse i tro og i discipleskab. Sårbar, så lader Jesus være min frelser, og ikke mig selv eller andre guder. Sårbar på den måde, at jeg også lader mig nøjes, kan vi sige, med evangeliet om Kristus, selvom jeg har svært ved at få det til at finde fodfæste i mit liv, og selvom det bliver modarbejdet af ting omkring mig, at det her evangelium, som kan synes svagt og utilstrækkeligt, det faktisk er tilstrækkeligt. At jeg lader det være det, og stifter fred med den sårbarhed, som er i det. Og en sårbarhed, der opstår, når jeg erkender og står ved, at jeg har mere brug for Kristus, end han har for mig. Og jeg hader at være sårbar. Jeg hader det af hele mit hjerte. Jeg synes, det er både umandigt, det er ufrugtbart, det er ukonstruktivt. Og i sagens natur opleves det som farligt, fordi at gøre mig sårbar, det er at gøre et angreb på mig muligt. Jeg kan blive skadet. Og det er sådan set uanset, om jeg gør mig sårbar fysisk, eller mentalt, eller åndeligt. Men jeg må også erkende, at hvis ikke jeg gør mig sårbar over for Jesus, så kommer jeg selv til at stå vejen for den, ønsker at give mig. Så bliver det sværere for mig at leve i Kristus, sådan som jeg gerne vil. Og sådan som jeg tror på, det er godt at gøre. Så jeg har lyst til at ønske dig fortsat god sommer. Og måske skal vi øve os i at være sårbare over for Kristus sammen. Lad os bede. Jesus, vi ønsker at overgive os til dig. Vi ønsker at lade dig have første pladsen i vores liv, og du ser, at vi kommer til at rode tingene rundt en gang imellem. Og vi kommer til at blande det evangelium, det fantastiske evangelium, du har givet os, med alt muligt andet. Jesus, vi beder dig om, at du vil give vores tro og glæde over dig fornyet energi, fornyet og give os fornyet glæde over korset. Amen. Til sidst har jeg igen et par spørgsmål, som du kan overveje. Første spørgsmål er, hvad er der i dit liv, som kan pege på evangeliet? Og forsøg at finde sådan helt konkret tre begivenheder, tre tilstande i dit liv, som direkte eller indirekte leder dig til evangeliet. Og det må gerne tage noget tid. Du skal ikke haste med det her. Altså, det er lidt at prøve den der øvelse, vi havde med coronanedlukningen. Det andet spørgsmål er, skal du gøre dig mere sårbar over for Jesus? Og hvis du skal det, hvad betyder det så konkret og i praksis? God sommer.